360 graders panoramabilleder, det er noget, som er rigtig sjovt at lave, og faktisk noget, de fleste DJI-droner de kan som en mulighed. Du skal dog have dronen i luften, før du får adgang til at bruge funktionen. Hvis du ikke ved, hvad et 360 graders panoramabillede er, jamen så har du sikkert stødt på dem i Facebook-grupperne, når du scroller ned igennem. Jamen så lige pludselig så støder du på et billede, hvor du rent faktisk kan bevæge dig rundt, hvor du kan bruge musen til at bevæge dig rundt inde i billedet. Og det er et 360 graders billede. Og jeg har taget Mini 4 Pro med her i dag til at demonstrere, hvordan den her funktion den virker. Men som sagt, så kan det sandsynligvis gøres med flere af de andre droner. Jeg tror faktisk helt ned til Mini kan du lave panoramabilleder. Så det, på den måde har du helt klart nogle muligheder. Og jeg er herude på Refshaleøen her. Desværre er det jo en lille smule tåget i dag, så det bliver lidt begrænset, hvordan jeg kan demonstrere det. Men lad os lige starte med at få dronen i luften. Så den smider vi lige op her. Og normalt så er det bedst at lave de her panoramabilleder i 40 meter op, så man får simpelthen noget volumen på billedet. Men da det er rimelig tåget her, så holder vi os bare på en 20 meters ping. Så nu står jeg heroppe, I kan se her, Copenhagen, som vi har været et par gange. Det er et af mine foretrukne undervisningssteder. Jeg venter faktisk på en klient, som kommer her, som skal have noget en flyundervisning her en lille smule senere, og så skal lære at videoredigere i eftermiddag. Så jeg tænkte lige, at jeg vil bruge ventetiden, inden han dukker op på at skyde en video til jer. Så står jeg her på pladsen, og jeg behøver sådan set ikke gøre andet end at stoppe videoen, som det er lige nu. Så går jeg ind under muligheden for at vælge en anden flyvemode, så scroller jeg ned til der, hvor den siger pano, som er kort for panorama. Og her har jeg forskellige muligheder. Jeg kan lave en vertikal panorama, jeg kan lave en horizontal panorama, jeg kan også lave et, hvor jeg sætter 9 individuelle billeder sammen. Men det er ikke det, den her video den skal handle om. Så derfor, den vi skal vælge, det er den, der hedder sfære, som er det engelske udtryk for en kugle. Så den tager vi. Før jeg så trykker på den, så skal vi lige hernede og se, at formatet er rigtigt. Fordi du har ikke nogen andre muligheder end at outputte billedet, altså det, som dronen automatisk laver ud af de enkeltbilleder, den tager. Der har du ikke andre muligheder end at lave et JPEG-billede som output. Men hvis du vil bruge noget andet software end DJI's eget til at lave dine panoramabilleder, jamen så har du altså rent faktisk muligheden for enten at lade være med at få nogle billeder, du kan arbejde med. Du kan bruge et JPEG-billede, så du arbejder med billeder i JPEG-kvalitet. Eller du kan tage et RAW-billede, hvor du selv ligesom kan justere farver og så videre på billederne. Så på den måde, så plejer jeg normalt at gøre det, at jeg lader outputtet være til JPEG, fordi jeg ikke har andre muligheder. Og så outputter jeg resten af billederne i RAW. Og de vil være på en separat og finde på en separat folder på SD-kortet, hvor selve output JPEG-billedet, jamen det vil ligge på kamerarullen sammen med dine andre videofiler, som er optaget. Så på den måde så er det holdt super, super simpelt. Jeg har undereksponeret mine optagelser en lille bitte smule, fordi jeg vil gerne beskytte de områder af mit sværbillede, som er lyst. Og når det så er gjort, jamen, så er det eneste, jeg skal gøre, det er, at jeg skal bare trykke på start. Og så starter dronen stille og roligt med at tage alle de enkeltbilleder, den skal bruge, til at sætte det sammen til et sværfoto. Og det kan godt tage lidt tid. Det tager måske et minut, inden den er færdig med at gøre det. De her videoer er i øvrigt en del af noget undervisningsmateriale, som jeg forbereder, som jeg deler med Minidroneklubben, inden vi tager på tur. Så på lørdag der skal vi til Fårevejle og flyve, som er Danmarks tredje højeste punkt. Og her i den forbindelse, er emnet netop 360 graders panoramabilleder. Så derfor så skal jeg lige skyde den her video, så jeg kan lægge den ud til medlemmerne først. Og så senere vil den så blive frigivet nu, når du ser den her på kanalen, sådan så du har mulighed for at lære den her funktion også. Og det er super sjovt at lege med. Det er bestemt noget, jeg vil anbefale, man går ud og hygger sig med. Så, nu har den skudt alle råbillederne. Så nu vil jeg bruge den lille tid på at tænke sig lidt om. Og tæller op til 100%. Så er den på 100%. Så behøver vi sådan set ikke at brænde mere batteri op i luften, så nu kunne vi sådan set bare gå tilbage til vores almindelige videoindstilling her. Der, så kunne vi måske optage lidt video, og så kunne vi lande dronen.
Og så skal jeg vise jer, hvad man så kan kigge på. Sådan der. Ned med den. Og så slukker vi for videooptagelsen. Sådan der. Så kan jeg herovre i højre side, der sidder der et lille play-ikon. Hvis jeg trykker på det, jamen så kommer jeg ind i mit bibliotek, hvor jeg kan se de billeder og videofiler, som jeg har optaget. Og lige her, der er så nogle... jeg havde lavet en panorama lige inden, jeg startede med at optage videoen. Jeg er sikker på, at alting det virkede. Men den, vi lige har lavet, det er den, vi har her. Så hvis jeg nu hiver den op, der, så vi kunne se, så får jeg et billede, som ser en lille bit smule mærkeligt ud. Det ser sådan lidt bøjet og bukket ud på en eller anden måde. Og sådan skal det se ud, og sådan vil det også se ud, når I finder det på jeres SD-kort og skal lægge det op på Facebook. Det er først, når Facebook processerer det, det vil se anderledes ud. Men vi kan snyde og se, hvordan det færdige resultat det ser ud, inden at vi hopper over i en Facebook-browser og gør det. Hvis jeg trykker på den, der hedder 360 graders view, så har jeg controlleren indbygget en funktion, der gør, at jeg faktisk kan se billedet. Nu kan I se, nu kan jeg lave det her med at hoppe rundt og scrolle på billedet, sådan som jeg vil. Jeg kan zoome ind, og jeg kan zoome ud, og jeg kan gøre forskellige ting. Der er nogle optioner hernede, jeg kan trykke på, så jeg kan gøre forskellige ting, så den putter den ind i for eksempel sphere mode. Så allerede nu, så får jeg den der globus her, som jeg kan lege med. Jeg kan også invertere den, så jeg får den modsat, så jeg får himlen i midten. Jeg kan lave det som sådan en globus her, hvor jeg kan dreje rundt herinde. Så alt det der, det kan man lege med, og så kan man tage screenshots af det, som man så kan få tilgængeligt. Så lad os tage den, som er den mest populære. Det er globusen her. Sådan der. Og hvis jeg tager et screenshot af den, så siger den, at jeg kan bruge Quick Transfer Mode. Og det kan jeg så lige vise jer samtidig. Bum. Nå. Men jeg kan hive det billede over, og så kan jeg lave fuldstændig det samme på min DJI Fly-app, hvis jeg vil det. Så gør vi nemlig det, at vi slukker controlleren her, og så tager vi mobiltelefonen i stedet. Og her går jeg ind i mobiltelefonen, og så vælger jeg DJI Fly-appen, som vi kender den. Den er her. Og så gør jeg det, at jeg simpelthen trykker på Wi-Fi devices herover. Så kommer der en menu op, som jeg kan trykke på. Så kommer den op og spørger, om jeg vil joine Wi-Fi-netværket for min Mini 4 Pro. Og så bliver det vildt. Så får jeg adgang til nøjagtigt de samme billeder, for det er jo de billeder på SD-kortet, som den viser. Så hvis jeg nu tager det her billede, så kan jeg vælge at gemme det, så det er den version, jeg uploader til Facebook. Det kan jeg også vise jer lige om lidt. File downloadet til mobile device, så det fungerer fint. Så kan vi gøre exercisen, hvor vi går ind her, hvor vi så fik den her sådan planet, som vi synes der var så sjov. Den kunne vi lige tage et screenshot af. Hvis jeg går ud her nu og går ind under fotos, det er gemt det der billede, som vi lavede et screenshot af lige. Her blev jeg så nødt til lige at skifte over til min eget studie, fordi jeg havde rent faktisk nogle problemer ude på pladsen, da jeg skulle vise, hvordan man uploader sådan et 360-graders billede til Facebook. Det her, det var det, som jeg uploadede, og som I kan se, så er det jo stadigvæk det her sådan, billede, som er lidt underligt, som ser sådan lidt mærkeligt ud. Så derfor så virker det faktisk ikke rigtigt, og jeg prøvede med flere af billederne. Og det, der viser sig, som er sagens kerne, det er, at det var i virkeligheden de screenshots, som appen laver, som jeg fik uploadet. Så hvis jeg nu går ind under her, lad os se, jeg gerne skal vise jer det, under downloads, ja, det var den der, jeg prøvede at uploade. Og det der problem med dem, det er, at det er bare et JPEG-billede. Det har faktisk ikke det helt rigtige format, så Facebook kan forstå, hvad det er. Det, det skal have, det er, at det skal have det navn, som det har på SD-kortet. Så hvis man går ind her, så vi kunne se, at det skal hedde det fuldstændig normale filnavn underscore et eller andet nummer underscore det JPEG, så det ser sådan her ud. Så hvis nu tager det her billede og scroller op her, jeg har lige gjort det et par gange, for jeg vil være sikker på, at det virker, og sætter det ind her. Så det, der sker nu, det er, når billedet det bliver lagt op her, så får det sådan en lille 360-graders boble hernede i hjørnet. Og når den har det, når jeg så trykker save,
Ved du hvad, jeg skal lade være med at lave det public her. Så skal jeg lige se her, jeg laver det kun til mig. Sådan der. Så trykker jeg slå op. Hvis jeg gør det, så skulle det gerne blive til et 360 graders billede. Så det er rent faktisk ikke lykkes mig at tage billedet via quick transfer og få det overført til noget apparat, så jeg kan lægge det op som 360. Så jeg måtte ind og hente det direkte på SD-kortet og lægge det op. Det tænker jeg er en uhensigtsmæssighed, som DJI ikke har tænkt over. Men hvis I kan forregne den del ud, så selvfølgelig så skriv det her ned under. For det ville jo være ret meget smartere, hvis man bare kunne tage dem via quick transfer. Og her er 360 graders billede, så jeg kan dreje rundt på det. Jeg kan klikke på det en gang. Sådan der. Så kommer det op i fuld skærm. Så skal den lige tænke lidt. Så bliver den skarp. Og så kan jeg... lige om lidt. Dreje rundt på den. Sådan der. Sådan der. Så har jeg mulighed for at bevæge mig rundt i det 360-billede, som vi optog ud på pladsen i 20 meters højde. Lige for at summere, når du skal lægge det op på Facebook, så skal du have fat i den originale fil, der ligger på SD-kortet. Det er den, du skal poste. Den må ikke hedde noget med pano, et eller andet halløjse. Den skal hedde nøjagtigt det samme filnavn, sådan som DJI oprindeligt navngiver alle deres filer. Så skulle du virke. Så det var en kort introduktion til 360 graders panorama. Så jeg håber, at du har lyst til at prøve det. Det er i hvert fald smadret sjovt. Post dine billeder i de forskellige dronegrupper og få nogle kommentarer på det. Det er i hvert fald nemt at lave, og det er totalt ukompliceret at uploade det, så det er helt klart en anbefaling herfra at prøve det. Så det var alt for nu, og husk, hvis jeg kan, så kan du også. Vi ses på den næste.